Krølle. Det var det. Jo, hvad fanden tror jeg selv, jeg laver her? Der er masser af krøller. Hvad tror jeg laver? Der er roligt liv, så jeg skal det rigtigt. Det jeg kan lide det, ikke? Ja. Ja. Jeg tror selv, jeg Så er den lidt, ja. Og så det er nu bare mig. jamen, så skal rygbevæger sig ud, så man får benene med. Undskyld, jeg lærer det nu. Det har jeg også set, ja. Nå. Se. Ja, det er så mange ben i. Det er godt nok at se. Så skal de starte dagen klar og spise det. Så roligt. Så stop nu. Det er for mange ben i hans. Ja. Jeg stopper nu. Ja, så. Det er jeg også selv med. Ja. Men, hvad fanden er det? Puh.